Inge Møllehave var i 36 år gift med Erling Møllehave, til han døde i 2017. Nu har Inge Møllehave skrevet bogen Du løfter mig, om sorg og kærlighed og taknemmelighed. Inge, tak for bogen. Den handler jo om, om den sorg, du har oplevet efter Erlings død, men også om kærlighed og taknemmelighed. Men hvordan var det, Erling døde? Erling fik konstateret blærekræft i oktober 2016, og han gennemgik nogle behandlinger. Han blev tilrådet at kontakte en akupunktør, fordi han havde fået en ubehagelig hikke. Og han var også tilknyttet både Rigshospitalet og Roskilde. Men hans sidste aften, der havde vi så om dagen været på Roskilde, hvor han havde fået tjekket nyredræn og kateter, og nyretallene havde rettet sig, og da vi kom hjem, var han trods sin tilstand ved godt mod. Og jeg var meget overrasket over, at han lige pludselig livede så meget op, og så siger jeg, hvad er grunden til det? Jo, det var fordi, jeg fik lov at komme med hjem. Og nu vil jeg også til at spille saxofon, og nu vil jeg også spise noget mere, og nu skal vi også have vores små børn, det er vores plejebørns børn, noget mere og alt det, som du gerne vil. Og det var jo sød musik i mine ører. Næste dag, der havde vi så den tid hos akupunktøren, som kræftlinjen havde tilrådet os imod hække. Og Erling, det var i Holbæk? Ja, i Holbæk. Og Erling, han kører selv bilen derinde, og vi er optimistiske. Han fortæller akupunktøren, han har blærekræft. Han havde tabt sig meget. Og han kommer op på briksen, og nålene bliver sat i. Og jeg havde sådan en lidt mærkelig oplevelse af, at inde bag et forhæng, der sad en kvinde, jeg ikke så, men som talte med. Lynhurtigt så, jeg skal lige sige, akupunktøren var gået ud af lokalet, men lynhurtigt får Erling vejrtrækningsproblemer, og han siger, at han får vejrtrækningsproblemer, og jeg så nærmest råber, vi må have akupunktøren ind, og så siger kvinden bag forhænget, jeg tror, du skal gå ud af lokalet, og jeg siger selvfølgelig, det kan du tro, jeg ikke skal, jeg bliver lige her, og han kommer så farende ind og tager nålene ud. Og Erling er helt klar. Han rejser sig op, og så siger han, er det normalt, man bliver så syg af det her? Og akupunktøren svarer, jamen din krop er jo syg. Og så gentager Erling et par gange, om det var normalt, og vi bliver overladt til os selv. Men vi har ikke vores vildeste fantasi forestille os, hvor galt det her kunne gå. Så I tog hjem og ringede til lægen? Nej, vi kommer først ud og så ude i værelset der, og så spørger jeg, skal vi betale for det her? Ja, det skulle vi. Og vi kunne ikke diskutere nogen ting, så vi betalte de 500, og så siger jeg til Erling, nu må vi hjem. Så siger han, ja, nu skal jeg hjem og komme mig lidt oven på denne omgang. Vi taler om, hvor dårlig en oplevelse det havde været, og nu skulle han også hjem og hvile sig og komme sig. Så han blev utilpas og fik problemer med at trække vejret? Ja, og vi kommer hjem, og han lægger sig ind, og han siger, jeg har stadigvæk problemer med at trække vejret. Vi ringer til lægehuset nede i Valsø. Lægen er gået, men sekretæren siger, ring 112. Det var Erling selv, der talte med dem. Og så ringer vi 112, og jeg ringer hen til min nabo. Og heldigvis var hun hjemme. Hun arbejder på et ældrecenter. Så hende og hendes mand, de kom farende. Og Erling var helt, hvad kan man sige, helt ved bevidsthed selvfølgelig. Og han byder dem inden for at tage en stol og sætte der ned. Det har Helle efterfølgende sagt, var så rørende. Han havde overskud til at være til, gæstfri. Ja, virkelig. Og så vil jeg sige, at jeg kan godt mærke, at nu er der noget helt galt her. Så jeg går i panik nærmest. Jeg begynder bare at græde og råbe, Erling, du må ikke dø fra mig. Og han rækker sin hånd ud imod mig og siger, bare rolig, Inge, jeg dør ikke. Og så siger han til Helle, nu skal jeg på toilette.
Og Helle og Gert hjælper Erling på toilette. Og Helle spørger ham, er du okay, Erling? Og han kigger helt klart på hende og siger ja. Og han skal så til at rejse sig op igen. Og så falder han. Og så får de ham lagt ned på gulvet, og de tænker, det her det er hjertestop. Så de begyndte at give øget førstehjælp. Og så var her vi efterhånden for at ringe til op til flere ambulancer, som så kom også med fuldt udstyr og bringer ham på Holbæk. Men fik de genoplivet ham? Nej. Det Nej, så han, de han døde nærmest i armene på ambulancen? Han døde i armene på Helle, kan man sige. Ja. Ikke? Og de arbejder så videre med ham, det skal de jo i ambulancen der. Og vi kommer også derinde senere og får at vide, at han var død. Det må have været et chok for dig. Det var forfærdeligt. Min søn flyttede så hjem den første uges tid. Og vi prøver at trøste hinanden med, jamen Erling var jo også syg af sin kræft, og måske var det et hjertestop, og så var det jo godt, han ikke blev genoplivet, hvis han så havde fået hjerneskade og sidde og måske ikke kunne kende os. Så vi stivede hinanden af på den måde. Og så fik vi da, jeg vil sige, noget af en overraskelse. Allerede næste formiddag kl. 10, så stod der to uniformerede betjente herude og spurgte, om de kunne komme ind og se stedet. Og et øjeblik tænkte jeg, tror de, jeg har slået min mand ihjel. Altså, ja. Det var på en eller anden måde så surrealistisk. Og vi fandt ikke ud af, hvad de egentlig ville. Og vi fik ikke at vide, at der var noget, de havde en mistanke om. Men havde du fortalt, at han havde været hos en akupunktør? Ja, fordi lægen derinde spørger, hvad har I lavet i dag? Eller, og så siger jeg så, at vi har været til akupunktør. Og så råber han, øv mig godt. Det virker også så underligt, ikke? Ja. Men vi har ingen mistanke om noget som helst. Så får vi det næste chok mandag morgen. Nu har vi allerede fået kontakt med præst og kirke og alt det, der nu skal gøres, så vi ville holde bisættelse om onsdagen, altså en lille uges tid efter. Erling døde om torsdagen. Torsdag den 13. juli 2017. Og så bliver vi ringet op, det vil sige, det var heldigvis min søn, der tog den af politiet, som siger, I kan ikke holde bisættelse på onsdag, fordi en far skal obduceres. Og vi var jo blevet spurgt, om vi ønskede obduktion, og Erling havde skrevet sin sidste vilje, han ønskede ikke obduktion, og vi sagde nej tak. Og så ringer den her politimand der og siger, at nu skulle de obducere på onsdag, så vi kunne ikke holde bisættelse. Og så blev vi jo fuldstændig, ja, jeg vil sige, chokeret. Og så spørger min søn, om han, politimanden der, om han nogensinde har oplevet at miste en nær, et familiemedlem. Jamen det har han. Så siger min søn, så vil jeg appellere til, at du sørger for, at den obduktion bliver foretaget, så vi kan holde bisættelse. Og der gik så hele mandagen med det, og jeg vil sige, jeg var gået i sort. Jeg græd bare hele tiden. Så det var min søn, der måtte på banen. Så ringer han så politimanden og siger, at nu har han haft kontakt til jurister og retsmediciner og jamen alle mulige, og nu obducerer de på onsdag. Og det blev også meget, meget anstrengende for bededamen der, fordi hvornår kunne hun få Erling? Hun fik travlt. Ja, hun fik travlt. Alt var på en eller anden måde kaotisk, men vi vidste ikke hvorfor. Vi vidste ikke hvorfor, og jeg må sige, at Erling fik den smukkeste bisættelse. Fuld kirke, og den en af de få sommerdage i 2017, og vi var meget, meget glade for alle de mennesker, der mødte op og sagde det sidste farvel. Og det var Poul Joachim Stender, ja, præst? Ja, og han kendte også Erling som ret godt privat. Så han kunne også sige indimellem lidt morsomt, og alle troede jo, det var hjertestop.
Og så, jamen så går der jo lidt tid, før jeg så fik lyst til at finde ud af, hvad var det, hvorfor kom politiet egentlig, og hvad skete der egentlig? Så min søn Kenneth kontaktede en, det var så en jurist inden for politiet, han blev inviteret ind hos. Og jeg fik skrevet nogle breve til dem, og så fik vi set i de rapporter der, at det var Styrelsen for Patientsikkerhed, der havde bedt om en obduktion. Og så følte jeg stadigvæk sådan meget lidt ophidset altså over, hvorfor. Fordi min mand havde jo kræft, og det var måske meget naturligt, at nu kunne hans hjerte ikke mere. Så jeg skriver ind til Styrelsen for Patientsikkerhed, at jeg havde læst i de rapporter, at det var dem, der havde begæret obduktion, og allerede næste morgen, så bliver jeg kontaktet af overlægen derindefra. En meget, meget venlig person, som sagde, at han var nødt til at sige til mig, at min mand var ikke død af sin blærekræft, men begge hans lunger var perforeret. Og de havde haft oplevelsen med akupunktur med andre også, men der var de kommet afsted og havde fået lungerne altså pustet op igen. Her var det jo det hele fatale, det var jo, at vi blev overladt til os selv. Så det, der var sket, det var simpelthen, at de nåle, som akupunktøren har brugt, punkterede lungen? Sådan må det være. Nu vil jeg sige, at der er ikke nogen dømt endnu, så det, jeg kan kun holde mig til, hvad obduktionsrapporten viste. Ikke? Altså, der blev der så sagt, at der var stukket hul i begge hans lunger, og lige var klappet sammen. Men vil det sige, at hvis ikke I selv havde søgt aktindsigt, så havde I ikke fået besked om det? Det kan jeg ikke helt gennemskue, det må jeg så sige. På et eller andet tidspunkt er vi måske. Men jeg har nok følt, at hvis ikke vi på en eller anden måde selv havde fundet de ressourcer frem, så ved jeg ikke rigtigt, hvor var vi så nu. Men det var så kræftlinjen, der rådede jeg til at få akupunktur mod hikke. Ja. Har I så efterfølgende givet dem besked? Ja, det har vi. Ja. Og jeg blev også tilbudt at komme ind til en samtale. Men jeg klandrer ikke dem for det, vel? Nej. Slet men, ikke. Men det er måske vigtigt at informere andre om, ja. At det kan ske. At ja. Der kan være den risiko ved akupunktur. Ja, men det tror jeg også. Altså, de har i hvert fald taget det hele til efterretning, det ved jeg. Men så har du jo også skrevet til sundhedsministeren. Ja, så da jeg fik sundet mig lidt, og andre bakkede mig op i det, så synes vi jo ikke, at Erling han skulle dø helt forgæves. Så jeg fandt ud af, at jeg kunne sende et brev til hende. Jeg har faktisk fået 2 breve retur på et tidspunkt. Og hvor hun lovede, at nu skulle de også fremsætte et lovforslag. Et lovforslag om? Om, hvordan man stikker i brystregionen. Det er vist nok noget med, der skal være læge til stede. I hvert fald nogle klare retningslinjer. Og så synes jeg så her i, hun havde lovet, det blev i efteråret, så synes jeg for en måneds tid siden, at nu savner jeg at høre lidt nyt. Og der måtte jeg så ud og skrive et åbent brev, før hun fik tid til at ligesom komme på banen. Og det blev bragt i Berlingske Tidende. De har interesseret sig rigtig, rigtig meget for problematikken, altså haft nogle andre sager. En læge er jeg også blevet kontaktet af, som har skrevet en kronik om det. Ikke kun om Erling, men også om Erling, ikke? Fordi hun synes, det er for galt, at når der sker fejl i ellers vores etablerede system, så får det konsekvens, at det så bare kan køre på den her måde. Nu er der gået snart 17 måneder siden Erling døde, og jeg ved fra pålidelig kilde, at akupunktøren han stikker stadigvæk i brystregionen, og jeg føler mig krænket, og tænker også på, at det kan ske igen. Hvor længe skal man ligesom gå og vente på, at nu får det en konsekvens? Vil det sige, at hele det forløb, at da det gik op for dig, at det var akupunktur, der faktisk havde taget livet af Erling, sådan ser det ud, har det så forstyrret dig i din sorg? Ja, det må jeg sige.
Fordi hver gang jeg sådan føler, nej, nu vil jeg bare tænke på alt det gode, jeg havde med Erling, og at jeg også ville have mistet ham på et tidspunkt på mere naturlig måde, så er der et eller andet, jeg skal tage stilling til. Så bliver jeg kontaktet af en journalist, og der er en læge, der interesserer sig meget for det, og jeg føler også selv en... ikke vrede. Der er nogen, der har spurgt mig, er du vred? Nej, det er jeg ikke. Men jeg føler en forpligtelse til at være med til at gøre mit til, at det ikke sker igen. Ja, for du får jo ikke Erling tilbage. Nej, det gør jeg ikke. Så hver gang jeg føler, nej, nu vil jeg, kan man sige, hvile lidt i den sorg, så er der sådan ligesom noget, jeg skal tage stilling til. Og det, jeg kunne jo i realiteten lægge mig her på sofaen og sige, Erling er død, han kommer ikke igen, jeg kan ikke gøre mere, men sådan har jeg det ikke. Jeg har noget, et eller andet, en indre kampgejst. Og det er vel også noget med at forhindre, at andre patienter ja, klart, kan komme ud for det ja. Samme? Man har virkelig, føler jeg, en meget menneskelig forpligtelse til at gøre sit til, at det ikke sker igen. Men Inge, så har du skrevet bogen her, Du løfter mig, og heldigvis så har du mange gode år at tænke tilbage på sammen med Erling. Men hvordan er bogen blevet til? Jamen det kan jeg godt sige. Det var ikke så længe efter Erlings død, så kom en meget, meget dejlig kvinde, jeg kender, som altid bakkede op, når vi lavede støttekoncerter for hospice, og hun synger selv i kor og kirksanger, og så siger hun... jeg tror, at mange vil blive glade for, hvis du vil samle Erlings tekster. Og så tænkte jeg, samle Erlings tekster, jeg kan vel ikke bare finde dem frem og sætte en klips i, og sådan det. Og så gik jeg og tænkte lidt over det. Så har jeg en anden veninde, som hedder Mette Olin. Det er hende, som sammen med sin mand lige har lavet en fantastisk mindekoncert, hvor Stig Rossen har sunget Erlings tekster. Hun sagde, at du må skrive om kærligheden og taknemmeligheden. Og så tænkte jeg, ja, hvis bare jeg kunne. Ikke? For de første mange måneder, både under Erlings sygdom, men også efter hans død, så følte jeg slet ikke, at jeg kunne formulere mig. Jeg følte virkelig ikke, jeg var i stand til næsten dårligt at skrive mit eget navn. Men så pludselig kom det til mig, ja, det må du. Så begyndte jeg også at læse andres bøger om sorg og finde lidt inspiration der. Og så fik jeg kontakt til Karina Rydendal der, som nu har sit eget forlag, og hun er også grafiker. Så indgik vi et samarbejde. Og i starten der var det jo lidt i øst og i vest. Altså jeg skrev lidt i øst og i vest. Så langsomt, så blev det bedre, og så følte jeg også, at det skulle være lidt mit eget koncept. Altså, jeg havde forskelligt, jeg gerne ville fortælle om. Og så ville jeg selvfølgelig gerne hylde min elskede. Men jeg ville egentlig også gerne, hvis jeg kunne hjælpe andre måske til at finde lidt trøst, når alt så håbløst ud. Fordi jeg tror, når jeg kunne trods alt genvinde noget livsgnist, så kan andre også. Jeg har virkelig, virkelig mistet fodfæstet. Og det ved jeg godt, det er Søren Kierkegaard, der siger, det er tilladt at gøre det for en stund. Men jeg vidste bare ikke, genvinder jeg det nogensinde? Jeg følte på et tidspunkt et ønske om at følge Erling i døden. Og det kom jeg til at sige højt til min søn. Og så, da jeg så hans tårer, så var jeg klar over, at det gik ikke. Jeg måtte gøre alt for at genvinde livsmodet og leve videre for dem, som elsker mig. Så småt, så tager jeg små, eller begyndte jeg at tage små skridt ud i livet igen. Men Inge, du har jo også tidligere i dit liv haft depressioner. Ja. Men jeg er arveligt disponeret. Min mor var meget alvorligt syg af depressioner, faktisk stort set hele hendes liv.
Men jeg opdager det først efter min far, han bliver dræbt i en trafikulykke. Jeg var 18 år, og på et splitsekund, så var ens verden forandret. Jeg havde set min store, stærke far stå ved sin mælkejunge. Den har jeg for øvrigt stående nede i haven. Om morgenen og vink farvel. Og om eftermiddagen ligger han dybt bevidstløs i en hospitalsseng. 6 dage dør han. 6 dage efter dør han. Og min mors verden sank i grus. Og fra at være en sådan rimelig sorgløs teenager, så skulle jeg være voksen. Nu skulle jeg være mor for min egen mor. Så der begyndte livets ramme alvor for mig. Så det var første gang, du blev ramt af sorg? Ja, det var virkelig, virkelig første gang som for alvor. Og der oplevede jeg jo meget, meget berøringsangst. Nede på landet, hvor jeg kom fra, der talte man jo ikke om den slags. Man Lolland. Skulle arbejde sorg væk. Ja. Og det var ikke noget, man talte om? Nej. Min mor fik besked på, ryst en gang på dit hoved, eller gå og grave din have. Tænk på noget andet? Ja, tænk på noget andet. Ja. Ja. Så der tog jeg endelig en beslutning, for jeg husker, når jeg kom rundt i landsbyen, vi boede i en landsby, så brugte de der bondekoner at gå på havevandring og vise deres afgrøder, og det var alt sammen godt nok. Og når jeg kommer igennem landsbyen, og de får øje på mig, så bliver der stille. Hvis jeg kom op i den lokale rutebil, hed det på landet, så bliver der stille. Så tænkte jeg, når du bliver rigtig voksen, så vil du virkelig gå til folk i sorg. Det har jeg praktiseret. Det gør jeg så også praktisere også på hospice blandt andet. Men jeg har aldrig haft en dårlig oplevelse med det. Men hvad er det, der kan hjælpe mennesker i sorg? Det er, tror jeg, at man tør at være der. Altså, man behøver ikke så mange ord. Jeg oplevede en efter Erlings død komme og sige, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej, det er også i orden. Eller bare ture og være der. Man behøver ikke så mange ord. Men har du oplevet, at reaktionerne ændrede sig, da det her med akupunktur kom frem? Ja, jeg oplevede, ligesom jeg selv var chokeret, så oplevede jeg min omverden. Jeg kommer også en del over i... Jamen, jeg kommer lidt rundt omkring, men jeg kommer også en del over i Kirke Såby. Jeg kan også rigtig godt lide vores egen præst, Birke Svendsen, men jeg kan også godt lide Poul Stender og hans måde at formidle på. Så jeg kender en del mennesker derovre. Men der må jeg nok sige, at jeg ved, hvordan de alle sammen vil mig det godt. Men jeg har altså mærket, at nogen ikke rigtig ture. Så har du skrevet bogen her. Du løfter mig med nogle af Erlings tekster. Mm. Og hvad ligger der bag denne her titel? Ja, Erling han oversatte You Raise Me Up. Der lavede han en dansk, helt dansk tekst til for, jamen, det er nok 10 år siden, til Stig Rossen, til hans julekoncert. Og den er blevet sunget lige siden. Og for mig nu, der har den så en dobbelt betydning. Altså, du løfter mig. Det er Gud, der løfter mig. Men det er også Erling. Og det er også de mennesker omkring mig, som tør at være sammen med mig, som jeg er nu. Og ikke forventer, at nu taler vi ikke mere om det. Nu skal du være den glade enke. Altså. Der er ligesom en forventning om, at man kommer videre? Ja, det må jeg så sige. Det tror jeg nok. Altså, nu skal du tænke på alle de gode år, I har sammen, og en sagde til mig, jamen Erling, han var jo også meget afkræftet, og han fik da lov at dø i sit eget hjem, ja, ude på badeværelset. Ikke? Altså lad være med floskler. Altså jeg vil hellere have folk siger stille. Ikke? Men hvorfor tror du, at man reagerer med floskler? Fordi, er det fordi, man er berøringsangst over for døden? Ja, det er det, tror jeg. Det er virkelig ikke dårligt ment, jeg tror ikke, jeg kender ikke nogen, der vil mig det ondt. Men de ved bare ikke, hvad de skal sige, og så kommer de nogle gange lidt kvejet af sted. Men jeg må nu sige det store hele, så er jeg taknemmelig og glad for dem, der kan rumme mig. Jeg indrømmer, jeg,
især i starten, var også skuffet over nogen, som blev tavse. Men dem har jeg tilgivet, fordi det er jo ikke så nemt at rumme mennesker i sorg. Nej, for det kan måske være, altså man ved ikke, hvad man skal sige, hvis du græder. Nej. Så bliver man sådan forlegen. Ja, det er det. Det kan jeg godt mærke. Så er der nogen, der er også nogen, der holdt helt op, da jeg havde jo nogle meget, meget voldsomme grådeanfald. Også mens Erling var syg, men også efter hans død. Og der kunne jeg jo så ringe til nogen, og en hun blev så forskrækket, så hun ringede til Poul Stender. Og så ringede Poul Stender, og han er jo meget mere vant til de her situationer. Så ham kunne jeg jo, behøvede jeg ikke at forstille mig overfor. Og han er for øvrigt den allerførste, der fik min bog og læste den. Og næste dag kom der en vidunderlig mail med kommentarer. Så. Og din bog kan formentlig også hjælpe andre i samme situation. Jeg har et godt hjerte forsøgt at give nogle gode råd. Altså både til den sørgende og pårørende. Sådan en hel stribe. Og der kan jeg håbe, at nogen kan plukke nogen ud og sige, nå ja, dem kan vi da bruge. Det håber jeg. Jeg kunne godt tænke mig, at du læste teksten højt her. Du løfter mig. Altså et af Erlings... Ja. Ja, et af Erlings digte. Ja. Ja, Erling han har jo så, som sagt, han har skrevet tekster til primært Stirossen igennem 18 år. Og så lavede han, det var faktisk, mens han var syg, 2 salmer, som nåede at blive præsenteret over i Kirke Såby Kirke. Og han har så også lavet en, der hedder De nåede er mig nok. Vi bliver væk i en verden fuld af larm, far vild, hvor vi går hen. Men en tanke gør mig glad og varm, altid at blive fundet af Gud igen. I tvivlens stund og smertens vold, der hjælp mig til at tro, at uden dig er verden kold, og ingenting kan gro. Jeg kan jo intet af mig selv for underlige Gud. Du er et evigt kildevæld, som aldrig tørrer ud. Jeg sætter al min lid til dig, når verden går amok, så tak fordi du leder mig. Din nåde er mig nok. Det, som der var så vidunderligt ved vort liv sammen. Nu vil jeg sige, at det har ikke været rosenrødt det hele. Slet ikke. Vi kom fra 2 forskellige verdener, så det kunne være svært. Der gik nogle år med ligesom at finde vores verden sammen. Men det lykkedes så, og vi har været hinandens bedste venner igennem rigtig, rigtig mange år. Når alting blev svært, så havde vi vores fælles tro på Gud og hinanden. Vi sagde så altid, vi har hinanden. Så derfor så har det jo selvfølgelig været rigtig, rigtig svært. Tak for bogen, Inge, og tak for samtalen. Mm. Og tak til jer, der så med derhjemme.